faster. Jeg kan høre lyden af de piprende fugle samt lyden af stråene i marken, der visler mod den kolde efterårsvind, som jeg kan mærke mod mine kolde røde kinder. Kolde som bygningerne, som jeg kan se skyde op i horisonten. De støvgrønne altaner, som presser sig ud af bygningerne, som om de var på flugt fra menneskerne i lejlighederne. I baggrunden kan jeg ane lyden af metroen, som bare ligger 10 minutter væk herfra. Ekkoet fra de få samtaler, der førtes mellem de få mennesker, der gik på gaden, som nu sidder spærret inde i deres lejlighed. Kombinationen af natur og storby vender sig sammen til essensen af Ørestad. Jeg ser fremtidens by.